Walter her fra Talent Attract Agency. Et lille shout-out her til Clio-drengene Anton og Anders, som har hjulpet os med at få skabt nogle virkelig gode møder. Ved at række ud og have den rigtige strategi for at komme i kontakt med beslutningstagere i SMB-segmentet. Fredag eftermiddag fik vi et post ud, som Anton havde været med til at designe. Inden mandag morgen havde jeg over 28 beskeder fra beslutningstagere. Jeg rent faktisk var samtlige af dem C-level kandidater. Efter den første uge var der 30 konkrete møder i kalenderen. Herefter 3 uger senere er 8 af dem blevet til betalende kunder. Det er virkelig svært at finde noget, der kan være lige så effektivt. Anton og Anders, de ved, hvad de laver. Tag en dialog med dem. Ja, det er i hvert fald min anbefaling, hvis du gerne vil have flere møder i kalenderen, der skaber salg til din organisation.